Goddag. Jeg hedder Christian, og jeg er 26 år, og jeg bor her i Svendborg. Jeg er revalident på ubestemt tid inde på Rødby Fyn. Christian Haller Henriksen har aldrig haft et ordentligt job. Han er på kontanthjælp, og det har han været siden 96. Selv mener Christian, at hans situation i dag skyldes sin barndom, præget af en stedfar, der gav ham øretæver og skældud, i stedet for opmundring. Siden starten af 99 har Christian været revalident. Her på Reva Fyn i Odense, der er amtets revalideringsinstitution, skal Christian bevise, at han kan klare et normalt job. Jeg vil gå ud fra, at de finder ud af, om altså de der værkstedsledere her i går, om man gør sit arbejde ordentligt. Christian synes selv, at han passer sit arbejde. Han har i hvert fald ikke fået nogen klager. Men han har fået skæld ud for at være sløv. Måske fordi han slet ikke bryder sig om at være på revalideringen. Det synes jeg, det er lidt som at stemple mig som en total gakkig idiot. For at sige det på den måde. Fordi det sådan føler jeg, at ligesom Svendborg Kommune, de har stemplet mig som. Især min socialrådgiver, der nede på kommunen. Ligesom på, de ved ikke, hvor de skal gøre af mig, så jeg er bare parkeret derude i en rumtid. Og det er ikke. Men grunden til, at de sender dig ud på Reva Fyn kommunen, ja. Det er for at finde ud af, om du kan passe et arbejde. Ja. Det er det hovedsageligt. Hvad synes du om det? Altså, jeg synes i og for sig, at jeg sammen skal passe et arbejde. Altså, nu når jeg har været derude et stykke tid, så ligesom bliver mere afklaret. Men har du været i tvivl om, du kunne passe et arbejde? Det har jeg faktisk lidt. Christian siger selv, han er meget følsom og tager kritik meget nært. Han har det bedst med at være sig selv og er bange for ikke at blive accepteret af kollegerne på en stor arbejdsplads. Hvad er det sværeste ved at passe et arbejde for dig? Det er nok det, som arbejdsopgaverne. Jeg kan være usikker om, hvordan de skal udføres. Hvis jeg ikke lige har det helt på det rene om, hvordan det skal være. Og så også det med kollegerne. Christian, tror du, det er realistisk, at der er en malermester, der gerne vil ansætte dig? Nok ikke lige nu. Det tror jeg. Ikke lige nu, der tror jeg, der er nogen realistiske mulighed for, at det kan ske. Men eftersom, når jeg bliver mere indøvet i faget, får jeg lært de grundlæggende ting, og så også kan arbejde på egen hånd, så tror jeg, at der er mulighed for, at der er en mester, der vil ansætte mig. Men før Christian kan starte på en uddannelse som bygningsmaler, skal han klare sig gennem skærene på revalideringen. Hvad tror du, at Reva Fyn de finder ud af, når de har kigget på dig og set, hvordan du arbejder? Ja, hvad de kan finde ud af, eller hvad de har fundet ud af. De har forhåbentlig ikke fundet frem til, at jeg skal på førtidspension. Det vil jeg ikke. Fordi så ligesom så har jeg den der forestilling om, og så er alt andet lukket for mig. Og så kan jeg ikke komme ud og rejse, for eksempel. Eller få noget familie, som jeg godt kunne tænke mig at få på et tidspunkt. Med en sød pige og så er det på dejlige unger.